Lyt godt efter, for her kommer historien om en halvkold fornøjelse i et telt. Bo havde et sommerhus, han udlejede gennem sol og strand. Det havde han gjort længe, og det var han rigtig glad for. Men i et år blev han alligevel en anelse mismodig. For hvornår kunne Bo være der selv? Var der overhovedet plads til ham? Heldigvis havde Bo et telt. Der befandt Bo sig på en halvsløj og kold dag i et telt i sin have. Fordi han havde tegnet kontrakt på udlejning af sit eget sommerhus. Det var op ad bakke for Bo. Bare rolig. Historien er en myte. Hos Sol og Strand er minimumskravet på udlejningen kun 4 uger i juli og august. Man kan sagtens bruge sommerhuset selv. Bo brugte ikke sit telt det år. Udlej trygt dit sommerhus gennem Sol og Strand.